og velkommen til. I dag der spiller vi noget GTA, og det gør vi sammen med en hel masse mennesker. Det er sådan noget race i hold, som vi spillede, som vi har gjort et par gange før. Det endte dog lidt med nogle race quits og nogle tilt quits, hvad kalder man det, og bare generelt tilt. Og ja, det var hyggeligt, men det var også lidt voldsomt. Men sådan er det ikke bare en helt lang video af folk, der bare tilter og sådan ting. Så jeg klippet lidt meget i det. Det var en ny race, og jeg har klippet ned til... Jeg ved ikke, hvor langt det er ikke. Jeg har optaget det her, før jeg begynder at klippe det. Det er nemmere. Så det bliver nok lidt langt, men heller ikke for langt. Og, ja, der er ikke webcam på. Det har jeg ikke, når jeg spiller andet end Fortnite. Fordi jeg sidder med controller, og så ligner en hat, når jeg sådan sidder og rykker mig, når jeg skal dreje og alt muligt. Så... Det er en voldsom chat. Nå, ja. Men vi spiller sammen med Marcel, Takis, Værsinger, Shomi, Damis, Katrine, Isko, Bimse og Nufi. Er det ikke det? Er det ikke 10? Nej, 9 stykker, undskyld. Vi var 4 mod 5. Fordi vi kunne finde en 10. mand. Og så pludselig blev det en 4 mod 4, og så blev det en... hvad hedder sådan noget? En 3v4, og en 2v4, og så blev det alle mod alle, og... Så røg mit GTA i solo, eller det disconnected, så jeg kom ind i offline. Og så joinede det sidste race med 0 point, og det gik faktisk godt til sidst. Det er sådan en meget tilt map. Nå, ja, ikke mere snak. Let's get right into the video. Hallo? Jeg kan godt flyve ud. What? Sådan. Det var altså ikke mig, Kølle. Nej, men jeg ved ikke lige, hvad det var for en kantsten. Den er ikke så god for kantsten, den her. Okay. Og hvordan er den offroad der? Så et hold med fem. Åh, jeg lander på den næste hold. Kan I bare lave tre hold? Ja, der er den der. Okay, jeg bliver to. Jeg kører ind den her uden at dø. Okay, man rød. Okay, pow! Men han døde af det! What? Han døde af det, han ligger død i bilen nu. Ja, den er strong den her, den er meget strong. Åh, nej. Jeg kan først hjælp. Okay. Jeg giver jer et lungeredning nu. Okay. Undskyld, vi skal flytte bilen. Bilen er i vejen. Vi skal flytte bilen. Vent lidt. Jeg flytter bilen. Nej! Sådan der. Er der et pentorace? Jeg kan ikke få lov til at komme ud! Så. Jeg har muligvis fået politiet efter mig nu. Okay. Har du... Laver du... Ja. Nej, undskyld. Igen. Jeg prøver altså... Ja, det hallo! Er dig, jeg prøver at lave okay. Lunger. Okay, jeg sætter mig herover. Jenny, skal vi join nogen? Ja. Sure. Vi tager etteren. Okay, vi... Haha, vi Vi ses, man! Kæft, jeg er ordentligt. Hej! Hej! Yes! Vi er imod Værsinger, vi kan stream snipe. Det kan man jo så alligevel ikke rigtigt. Stop, man skal bruge en Akuma. Så lad os gøre det. Til at do not use choppers og bulky bikes. Ja. Og farve. Hvor er Akuma henne? Vi skal en farve. Hvad for hvilken farve? Sin farve. Lyseblå. Lyseblå, okay. Lyseblå. Hot pink. Lyseblå. Det har en den anden der. Ja, den der. Og det er Bimse, okay. Lys. Oh shit. Okay. Oj. Nej. Nej, hvad? Jeg ved ikke, hvordan jeg kom igennem der. Jeg kan ikke huske, hvordan man kommer tilbage. Hvad skal vi hen her? Kør derud over. Nej, jeg kørte også bare videre, men det der udopstegn der, det var måske et tegn. Det er et tegn, det man skal stoppe. Nå, det giver faktisk rigtig god mening. Oh my god! Hvad er det her? Okay. Nej. Og hvad det? Nej, jeg prikkede en eller anden ud over. Jeg tror ikke, det var nogen også. At se på bikes, hvad man prikker ud over, fordi det er ikke rigtigt. Det er nemmere at se på biler. Så hvis jeg kommer til at prikke en ud over, så er det en fejl. Katrina! Jeg vil sige, der er chancen for, at jeg åbner akker, hvis han er ret stor i dag. Det er forfærdeligt. Du er nummer et, sådan. Isko! Åh, hej. Åh, hej, undskyld. Undskyld, læg mig. Hej, Katrina. Ej, det er godt. Jeg fik checkpointet. Det er fint. Ej, det her, det er oh, mystisk. Nej, jeg blev skubbet. Jamen, ja. Der er en, der skubbede mig. Hvor skal jeg nu hen? Her. Det her, jeg holder i vej. Okay, Bimse. Ja. Er det the mission, okay? Nej. Ej, men man ryger ud over hele tiden. Der kan godt være nogle bander på. Jeg er igennem fucking container. Hvor skal man hen? Ej, jeg kørte det. Nej, det mener jeg ikke. Åh! Oh! Der er sådan en, der er rendt inden, der slåede min motorcykel. Hvordan hopper jeg den? Kan jeg ikke? What the? Åh, oh, det er dumt det her.
Ej, der er nogen her. Ej, ikke igen. Nej, jeg så... Ej, jeg har lige fået en mål. Jeg fik lige fået en mål. Nej. Jeg har sgu vindmøl, der vil mig noget ondt her. Ja, yeah, same. Oh, but, okay. Oh, nej, hvad? Oh, ej, jeg har fældet så mange gange her. Nej, tre, jeg kan ikke ramme F. Jeg kan ikke komme over det her. Nej, jeg røg hele tiden jo. Lige på det sidste stykke her. Jeg prøver to gange mere, så risker du det. Man skal... Man skal i hvert fald ned hjem. Ja, død! What? Det kan man ikke med den bike, jeg har. Nej, men du er da også dum ikke at tage den, der anbefalede. Hvorfor dør man af det der? Så var det en fucking vindmølle. Nej, ikke igen! Jeg er død igen. Jeg troede, vi var sammen om det her, Isko. Jeg forstår ikke det her. I de her busser her, eller hvad det er? Ja, det er det, jeg har stået på gangen. Jeg har stået på gangen. Okay. Jeg er... Jeg drog ind ud over kaldet sidevinden, og så landede jeg. Sådan. Jeg kommer i mål nu. 27. gang lykkens gang. Sådan. Han overhalede mig lige i starten, så, og var ved at skubbe mig ud. Så gav jeg ham bare fingeren. Så stoppede han bare op, så gav han mig fingeren. Så stod vi bare der lidt tid, man. Jeg fik en af dem. Jeg så ikke, om det var. Han var helt ude af mærket. Kønne, vi stikker af! Sådan, go. Hvorfor er du pink? Fordi at Kova ikke er her, så vil jeg skille fra. Ah. Oh. Hvornår drejer kameraet altså? Ja, det er ikke lige forløbet her. Sådan der. Oh my god. Og så stopper den bare. Hvad er det der? Det er når man bare kan smadre om mig. Nej, jeg har fire. Jeg er lige bag jer. What? 1, 2, 3, 4. Ui. Go champs. Oh, champs. Jamen, jeg kan ikke jeg er hurtigere end det der. Hvis... Altså, hvis jeg skal overhale dig, mens vi er på hovedet, så ved jeg ikke, hvad vej jeg skal sige, at køre. Vi satte lige på kameraet, der er venner. Hvad søgte den på for at finde dem? Jeg har ingen idé. Biggest loop in the world, jeg ved det ikke. Han får lige ud over. Hvem er der fire? Det er Katrine. Katrine er fire. Ej, hvad laver jeg? Okay, vi er good. Oh, det lækker! What, det lækker! Isko, du teleporterer på min skærm. Isko, du teleporterer. Isko, det er... Jeg ved ikke, hvor Isko er. Nej, det er jeg heller ikke helt sikker på. Han er der lige nu. Jeg kommer venstre om. Ja. Hold! Nej, så får du den! Nej! Okay, det er fint. Masser af points. Det er sat, det der. Jamen, det er fint. Bimse får en sejr, fordi så skal der mere til for en race quitter. Det er faktisk true. Så det er godt nok, du lige fik den. Så kan vi også lige få lidt ekstra wins til Kønnes Kriger. Ja. Kæft en fin hat på. Kønnes Kriger 1, 2, 3. Neat. Okay. Nu er vi vist ikke med i Kønnes Kriger, tror jeg. Nej, men jeg er blevet træer. Kan vi se de der Kønnes Kriger? Ja. Og så er der Nufi, han er med i Nufi. Så mangler vi lige Katrin nede i bunden. Og man ikke skal være bange for, at enemies skyder en af, fordi at vindmælderen nok skal klare det. Ja. Okay. Vi skal 20 gange rundt. Nej, hold kæft nu. Nej, du sagde det 6 år. 24 gange rundt. Ja, men de er altså en lap af lige omkring 1 km. Så. Ja, men så skal vi... Nej. Hvad snakker I om? De vil man sætte flere laps på. Og det er 10 laps. Åh nej. Hvor mange røgner på? 10. Hvad er det for en, vi skal have? Jeg tager en Barty, den er altså god. Ja, jeg kører også Barty. Okay, men det er sådan et her blime. Åh, oh, nej. Det her. Der sker ingenting. Vi kører 40 omgange. det skal nok blive fedt. Jeg vil ikke spille dig. Den klarer jeg ikke, den der. No way, at alle bliver spillet efter. Det er bare prey, det her. Hvis jeg kører nogen af jer ud, så er det ikke med vilje, fordi altså... Ja. Jeg forsøger, at der røg der. Vi er fløj bare. Vi har røg alle tre. Nej, jeg kører rundt. Ja, Katrine, Isko og mig, vi er ikke blevet ramt endnu. Nej, men vi respawner ikke samme sted, men vi respawner længere tilbage. Ja, ja. Altså, nå. Jeg er ikke blevet ramt endnu. Jeg ved det, hvad jeg kunne. Men det går jeg der. Nå. Jeg er ikke blevet ramt overhovedet. Nej, det er heller ikke. Jeg... Men hvorfor er I så fucking heldige? Jeg blev ramt 4 gange. Nej, jeg bremser inden, så jeg ikke rammer. Jamen, det sagde du også mange gange. Det er fandme også pusset. Jeg er ikke bremset overhovedet. Jeg er bremset ikke. Jamen, det er easy win til mig, hvis Katrine hun lænder. Så får jeg masser af money. Nej, Katrine, så skal du køre ud over, jo. Okay, se. Hvem var det, der røg? Nej, fan, man med i kø. Nej, jeg røg der. Nej, jeg blev også ramt nu. Jeg lægger... Det er virkelig ikke, what? At man har overskud til at prøve at nakke den ud over, jeg blev ramt der. Det er stemt. Nej, den først blev ramt en gang, så går det altså bare den forkerte vej. Nej! Wow!
Jeg blev skudt fremad. Oh my god. Min bil brænder. Det er fint. Altså, hvis du kører en bil, så hacker du. Min motorcykel brænder. Nej, jeg blev skudt. Var du skudt? Men jeg røg ud. Nå. Men jeg ramte et checkpoint. Åh nej, jeg ramte. Det var ikke helt slemt. What? Hvad er der, når gør arbejdet? Det er damage-sport, så kan bare stå. Nej, ja, damage-sport. Saki, han... Saki! Lille bitch, skal du være med det? Ja, altså, efter min motorcykel brød brændt, så er jeg simpelthen... Så har jeg ikke været den samme. Saki, han går efter med på ud over. Men timede du det, ikke? Jeg fik Saki ud over, så kan han komme igen. Jeg blev sendt igen! Kom igen, Saki. What? Du har kørt min sikre stil, jeg startede med. Jamen, er det en god stil? Øj, jeg blev smadret der. Det ved jeg ikke, men det... Jeg gider ikke, da jeg formede. Nej! Nej! Hvad er det engang? Det er selvfølgelig uheldigt. Du er omme for mig. What? Prøv at fik jeg dig ud? Jeg overvejer at slå mig rundt. Fordi jeg er så langt bagved. Nå, er der ikke så langt tilbage, der? Ingen idé. Er det ikke kold? Nej, ikke den der igen. Oh, her. Jamen, han prøver virkelig at møfsakke. Og det er der bare ingen grund til det her. Så, jeg lægger mig her. Jeg kører bare. Jeg er der. Jeg vil sætte pas på, hvem du tager ud. Jeg skal have dem. Wait, what? Jeg er blevet... Jeg har ikke din ryg længere. Nej, jeg er blevet smadret fuldt. Ja, hvem så? Jeg prøver at finde sig. Nej! Jeg ramte alle vindmøller. Jeg blev smadret. Jeg blev smadret i en vindmølle, så røg jeg derover. Jeg tænker, vender jeg forkert? Men det er Bimse, der vender forkert. Hvem så du fucker med min hjerne? Jeg er så mange... Haha, sorry. Jeg kan. Fik du jo sagt ud, eller hvad? Ja, men jeg blev fyret op i luften af en vindmølle, og så landte jeg bare sådan, jeg røg bare lige op og lige ned, og så da jeg røg ned, så kørte den ind i mig og røg ud. Satisfying, når det bare flyver. Og Danish, han elsker at bøf, så jeg skal det er ikke særlig satisfying, når man selv flyver. Nej, det er det ikke. Wait, hvem er det? Var det Nufi, jeg kørte ind? Nufi! Du tog mig ud næsten. Meget tæt på. Du stoppede mig i hvert fald. Jeg blev bøffet sådan der tre gange i træk. Nu brænder min motorcykel igen. Nej, det er jeg troede, jeg røg med. Oh, what? Okay. Jeg kunne lige mærke det der. Jeg var sådan, det er dårligt. Det var ikke godt, det der. Min motorcykel brænder. Jeg skal have det checkpoint der. Ja, velkommen i klubben, mand. Min, den har røget de sidste 16. Jeg tror, det er bedre at restart, så. Det er så sur. Det er tredje gang, du kom ind og super sej. Men jeg ved ikke, hvorfor gør du det? Jeg har permission at sagge i hvert fald. Okay. Altså, det er total meta, det her, jeg er i gang med. Hvad laver du? Man lige lader den brænde lidt, sådan, så man kører det langsommere, så er det meget nemmere at dodge det hele. Det er rigtigt, men du kommer også lidt bagud ved det. Nej, du blev ramt. Kører vi den her ved? Jamen, jeg blev også lige ramt. Katrine, hvad ligger du? Jeg stadig hjælper. Jeg ligger nummer 7 nu. Okay, du er over en baller. Ej, jeg er mål her. Du er der. Mål her. Ja. Gate! Jeg er lige bag dig. Vigtigt. Alt gik efter planen der, taktikken den var der, og alle overholdt den til perfektion, eller noget. Alle, hvem er det derude bare? Hvem så det her, hvad laver du? Det er næsten anden end af mappen. Jamen så bliver man slet ikke ramt med vindmøller, kan man sige. Hvem så, hvor du henne? Ej, jeg har ikke hjelmen på, hvad fanden? Nå. Jamen jeg mistede... Bogman Byg, ja det er mig. Okay, man. Nej, er det den? Kom, er det nu den er der? Nu, ja, det er face to face. Jeg har ikke med til den første, det fortrøder jeg rigtig meget. Hvad er det her? Det er du glad for, Isco. Du får en ny køretøj, hver gang du når. Og så prøv ikke at ryge ud, for så er du... Ja. Det er altså en lækker bil, det her, synes jeg. Så man må ikke røge de andre? Jo, altså, men bare prøv at... Men I bliver bare bøffet. Hvad sker der? Bare wait! Ja, så er det bare i gang. Hygge jer. Good luck. Good luck, have fun. Er det en anden bane, Pimsen, ikke? Jo. Ja. Der kan du simpelthen vælge, eller hvad? Ja, du kan selv vælge bane. Eller vej, ja. Oh, what? Jeg tror, jeg tog en forkert her. Jeg er blevet smadret af en vindmølle. Der er to veje, I kan selv bestemme. Den ene er der sne på, den anden der er der en vindmølle, den er ikke sjov. Den er en vred mail til Versinger her. Åh, nej. Hvad er boost her? What? Hvorfor? Nej, ikke igen. Ui, en redning. Okay. Jeg blev også skubbet ud lige inden jeg... Og jeg kommer ind. Og vi skal igennem nogenlunde 50 biler eller sådan noget. Altså, banen var 12 km eller sådan noget. Sidste gang, vi brugte 25 minutter sidste gang.
Jamen, jeg gider ikke. Hvorfor? Hvorfor? Hver sikkert, han spiller bowling. Jeg joiner lige her. Ja, Katrine, kan du ikke bare køre rundt og tage folk ud? Nej! Det lød bare, som om du havde givet op, så tænkte jeg, det kunne godt være, nej, bare nej, på det den. Nej, jeg havde bare lige brug for hvorfor at komme ud med noget. Helt ind i enden. Altså, det er ikke helt for... Altså, du skal for den bil, du nåede til. Oh, ja. Det er check... Altså, du skal til bil, så det er checkpoint. Er der andre end mig, som... Nej, så er ikke din bitch! Nej! Jeg tror, oh my god. Ja, det tror jeg. Du er ikke kan! Det her kan bare ikke gøre noget. Ja, der får en stor vand der. Ja. Få lige Saki ud, please. Kom ud! Han har været kom ud! Kom nu! Det kan vi ikke. Jeg fik det mist. Kan vi ikke. Gør det, kan. Kom ud! Hvad sænger din bitch? Kom ud! Vi skulle lige lige pære. Jeg kan bare ikke komme ud. Det er alt for kraftigt. Jeg har den samme bil som Saki nu. Ja, du skal ikke til isvejen, tror jeg. Saki, han kunne ikke dreje. Han kan dreje, han er lige startet, Saki. Ja, han kunne dreje. Oi, jeg er god her, jeg er god her, jeg er god her. Det er anden gang, jeg har fucket Dimension op. Saki, du skal lave... Nej, Saki, ikke igen! Du får ikke lov. Han får lov. Han får ikke lov. Åh, Saki, du... Fucking bitch. Sådan, jeg er forbi. Nej, ikke vær sikker, nej! Nej, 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 nej! Nej, okay, man kan slet ikke køre om. Wait. Wow. Oh my god. Ude, ja, jeg gjorde så. I står bare og holder mig. Kommer snevejen. Jeg har været en pistil. Jeg har... Wait, det kan være, det virker det her. Wait, okay, værsing eller jeg rampe lige nu? Jamen, det er det. Jeg ramte... Jeg skal nok holde for jer. Hej, Karina. Hallo, jeg. Jeg tror, du skal vente, så du får en bedre bil til at køre dem ud med. Jamen, jeg har ikke bakket op. Okay. Og jeg har vandt med bilen. Åh nej. Ja, jeg vil bare beskytte dig her. Jeg vil beskytte dig med den her. Hvor var det tæt på det der? Sej, det er fuck! Jeg prøver at gøre en skidt. Vent, vent, vent! Jeg kan ikke det. Nej, nej, nej. I skulle køre, for jeg har flipperbilen. Problem, den kan jo ikke... den kan jo ikke dreje. Altså, jeg er en bil, som ikke... Jeg skal forbi... Hvad var det der? Jeg skal lige forbi her. Jeg skal i mål. Jeg skal ikke igen. Damis, han er en good boy. Sådan, tak Damis. Du prøvede, men det virker ikke. Jeg er videre! Jeg tager isting nu. Nu er fie. Jeg vinder den her! Åh, nej. Det var sjovt med også. Kønne, hvad sker der for jer? Vi er det rule number one i rock. Nej, hvad synger? Nej! Wow. Ej, smukt. Jeg er stadig på. Altså, det er umuligt at komme igennem derovre ved vindmøllen med en lastbil. Ja. Yeah. Bøf ham. Du skal jo tegne det. Nufi, hjælp mig. Hvem er hvidbil her? Er det en også? Oh. Det er Mission. Han skal ud. Jeg laver salto her. Det er nogle tricks. Kør med! Kør med! Der har jeg bakket ud over, hvad laver jeg? Kør med! Jeg må lige være ryddet. Hedder nu? Nej! Jeg har bare altid den dårligste bil i alle fights, altså jeg... Det er bare smæk... Han er stærkere end os. Okay, jeg skal have den der. Jeg er meget stærkere. Okay, what? Den er strong, den der lastbil. Man kan ikke gøre noget mod den. Ja, nu har han ikke... Han har noget meget dårligere nu. Oh, det er dig! Ja, med dig! What? Ja, den må du selv skylde i. Så tænker jeg panik. Damishan! Okay. Jeg er bodyguard. Damishan! Vent. Hvad fuck kommer der? Damishan! Der. Oj, udover med dig, Saki. Damishan! Damishan! Ja, jeg bodyguard. Åh, Damishan, han er en good boy. Ej, jeg... ramte ikke. Ej, Damishan, han er dejlig. Jeg har væltet Peteren! Skynd dig for damage væk. Jeg tror ikke, jeg kan med den her, kan jeg? Jo, hej. Tak. Jeg kommer lige under. Okay, nu kommer Saki kønne. Kører de alle sammen der med hop? Show me er lige... De kan ikke komme igennem her! Så du blokker for dem alle sammen, eller? Ja! Det er fint nok, så kan vi nå... Iskold, kom! Catch up! Ja, jamen, jeg er en helt... To vent lige, vel lige, ja. Okay, det er fint nok, så kan vi andre... komme lidt med igen. Så er der parkeret. Nej, hvad er det? Det er nu, for jeg kommer lige forbi her. Jeg kommer lige forbi her. Åh, jeg kan godt lide din strategi nu. Okay. Hvad siger du? Jeg kan godt lide din strategi. Vent, ja, nu så... Damishan, han gør ikke noget. Han er venlig. Ja, det er fint, så. Nu kan jeg ikke fortælle ham, jeg skal forbi. Ja, nu vil jeg holde bare der. Jeg skal lige forbi her, Nubi. Ej, nu bliver han så meget. Ja, det er det. Det er ikke nemt, at han er gået i dag, han er kald.
Jeg kommer rider lige. Hey. Jeg kan ikke komme forbi her. Wow. Wait, what? Nej, nej, nej. Det var lige ved. Det var lige ved. Jeg skal lige rundt om her. Sådan, tak. Det kræver, at han lukker derind. Jeg må ikke komme forbi ham. Damis. Ja, Damis. Jeg er venlig ved Damis. Jeg vil bare ikke komme forbi ham, eller hvad? Nej. Det er perfekt. Jeg går lige... Altså, jeg savner ham lidt i opkaldet, må jeg indrømme, men altså, fanden. Ja, det vil jeg også vide. Nufi. Hvad laver du der? Du var ikke der på min skærm. Nej, jeg skal hælde til det, jeg er derfor. Han fik dem væk to ud igen. Og Shomi og... Åh, nej, det er ikke så godt, men det er til gengæld ikke så godt, fordi jeg bliver forgjort nu, tror jeg. Emmy, så må godt vinde for min skyld. Han er sådan en good boy. Jeg kørte ud, ja. Han er to, tror jeg. Han kom ud. Jeg får sagt ud, nu fik jeg godt lidt for dig. Ja, tak. Jeg kører videre nu, Kønne. Nu er det dit job. Okay. Jeg har lige Xiaomi. Nej! Jeg mister Xiaomi! Åh, du har ham. Hvor skulle der have vagtskift igen her? Jeg skulle kommer du over? Er ja, du her? jeg kom sgu til at køre ud. Nå, okay. Jeg kører for videre nu. Den her bil her. Har vi haft nok sjov? Ja, det tænker jeg. Lad dem lige... Det er jeg ked af, det der. Du tager ikke damage. Og det er Xiaomi, det er det mig. Færsinger, han må også godt dø. Den her bil her. Hvor der hænger værst i her. Kan vi lige bange til ham så lige ud over, bare lige for det sidste dødsbud. 19. Okay, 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 okay. Jeg sprang også bare. Jeg tror, jeg vinder nu. Hvordan? Ja, jeg vinder nu. Easy. Kæft, det er nemt. Nemt. Vigtigt. Ikke igen! Jamen, min næse bliver kottet hver gang, jeg prøver at komme igennem derovre. Jamen, så prøv at tage den anden. Jeg kom igennem der. Jamen, der kan man ikke dreje. Nå. Det er da et godt map. Vi overvejer til træerne på os. Nej. Nej, det går vi næste gang. Så går du skal med næste gang. For det er toren, og der er en træ okay, også. Okay, det var fedt, hvis jeg ikke havde været givet op så hurtigt. Gå med! Jeg har ikke... Xiaomi er min kon igen. Xiaomi skal ud. Så jeg har været så stor en kon derovre fra ham, så... Ja. Han er alt muligt. Ja, men jeg har jo andre planer også. Jamen, Misko... Ej, det synes jeg ikke, der er godt. Du skal i hvert fald lige vente til løbet er overstået. Ja, jeg venter til løbet er overstået. Hvordan overlede? What the fuck? Kæft, en banger af bilen her. Hvor langt var det? Der er to i mål. Ja, to i mål, tror jeg. Nå, fuck det. Ja, Mark, det er ikke så... Kan jeg få mig bunden nu? Nu gider jeg ikke. Jeg lavede til anden bil, så kørte jeg den anden ende af mappet op på bjerget, så jeg holdt op på toppen i 24 minutter. Ja, okay. Det kan godt være, at du ikke... Altså, du ikke havde vundet, men du fik den ordentlig meget af mig. Jeg ved dig henne. Jeg ved, at Bimsen skal have en pause. Sebastian. Jeg slutter nu. Okay. Hvem så han kørt op på et eller andet bjerg? Jeg tror, at altså, hvis den 19 laps, det er måske lige overkanten til det der. Eller ikke laps, men den frem og tilbage. De stykker. Det værste var bare, man fik den der flere gange. Ja, den var virkelig strong. Altså, jeg var på nummer 2 bil. Jeg ved ikke, hvor længe, fordi... Hvad for en er vi snakker om? Idiot. Man kunne ikke engang skubbe den, fordi nej, den var så stærk. Du kunne ikke engang, når den holdt sidelæns. Nej, du, altså, den var virkelig strong. Jeg skal bare køre ind foran. Gønne, væk bag ham. Hvis de starter den, så bliver man jo sendt helt vildt. True. Det er spændende, det her. Kæft noget flere. Kæft en landing. Oj. Wow. Det er fancy, det her. det er et nyt lap. Okay. Okay, lapsene går ret hurtigt i det her. Show me din bitch! Han kører allerede bare den anden vej. Okay, lav den her igen. Jeg ved ikke, hvad jeg gjorde før, men det var fandme smukt. Jeg kan det. Jeg gør det fandme igen. Ej, men jeg er en kude til anden. Jeg ved ikke, hvad der sker. Fucking døde til at skille på banen igen. Jeg har
så dårlig tid. Nej, det har jeg heller ikke. Jeg lagde så over dig, hvor blinde. Jeg er wallrider. What the heck? Det handler om at være med, Katrine. Ja. Ja, det gør jeg da. Føler ikke rigtig, jeg er med. Jo. 10 km væk fra de andre. Ej, nej, er mappet med? Er 10 km. Det er rigtigt. Ja. Så du kan ikke være helt 10 km. 9, så. Ja, okay. Det fandme. Der er en farm her. Hvad skal ind på farmen? Det er godt, jeg er jude, men altså... Sådan der. Okay, nu kan det ikke være langt tilbage. Er mappet racistisk, kønne? Jamen, måske lidt, synes jeg. Nej, Bimse! Nej! Jeg går ind og spiller Arxis. Ja, men hygge dig. Det var hyggeligt at spille med dig. Nu får det snart kun dig og mig tilbage. Jamen, det er også drømmehold. Ja, det er det altså. Jeg ved ikke engang, hvordan man det er. Alle fire plejer vi. Ja, den plejer vi. Den sidder lige skabet. Nej, jeg er for meget fart på. Selv tak. Hej. Hej. Kæft, det er drømmehold, vi er her nu, fyr, hva'? Ej, jeg er fucked der. Ej, der er nogle flere, der røg ud over. Det er jeg. Ja. Ej, så mål der. Jeg røg ud lige for mål. Nej. Nå, skal vi se os op til de andre, så? Så vores team, det er ligesom sådan, det går lidt fra hinanden. Det er faldet sammen. Simpelthen ja. Pakkelighed. Altså, nogen vil mene, at det er blevet stærkere. Ja, også. Der er nogle gennemsnitspoinge, hva' altså. Wow. Jeg skulle lade dig vinde. Ej, men jeg har sættet på dig. Ja. Okay, du må godt choke, dog. Ja, nu er vi choke, dog. Choke. Connect everybody! To the season, lost. Choke. Wow. Wow, kvinde, så ragequitter du også bare. Wow. Så er jeg last man standing. Jeg er holdet! Jeg er holdet! Jeg er midt i en loop, og så... Jeg røg ud og ude, efter crash og... Oh my god. Men, hvorfor siger den, du er på vej ind i ark nu? Jeg røg ind i single player, what the fuck? Jeg har lige fundet en vej, når det er i færd med den der. Vi har spillet den her før. We in this. Vi brugte 40 minutter på ikke at klare den. Jeg skal huske det her så tydeligt. Jeg er næsten allerede kvittet. Der er ingen grunde til det. Når du kommer igennem den der bus der, så kommer jeg igen. Njom. Jeg glemte kraftedet med den. Var der igen? Det virker da. Det gjorde det. Njom. Hvorfor er den der usynlig der? Jeg glemmer den. Sagi, er du kommet videre, eller timer vi det bare sådan, så vi aldrig ser hinanden? Jeg kører lige bag dig. Sagi, han er... Ja, lige frem. Jeg kører stille og roligt. Det gør jeg ikke. Oj, du var dumt. Det gør jeg. Du var dumt. Okay. Man skal alligevel så mange forsøg igennem, så man kan lige så godt få det... Det er det. Okay. Ja, men der var nu, at jeg altså rammer den med så meget fart. Jeg tænker, stille og roligt. Hvilken bil har du? Eller bil? Motorcykel? Den er der først. Okay, fordi den der Shoutout, den sidder godt nok godt fast på væg. Den der busk, din sidste, det er den nederste af dem, faktisk. Okay. Ja, det var ikke nødt, så det var til at sige. Fuck! Men det er jo godt, at vi ikke læste beskrivet, så bare tog en battery, for det synes jeg også er sådan. Yeah. Ja. Han sagde. Ja, men sidste gang. Vi ikke sidst. Hvad er det øverste eller nederste? Nederste! Nej, jeg skal tage længere ned. Okay. Jeg har ikke været der, men... Ja. Nej, okay, så kommer jeg til at ramme den her. Oh my god, det er sikkert, vi kommer til at gå ned. Jo. Jeg var også sindssygt close der. Checkpoint! Nederste busk. Så skal jeg lige gennem her! Hej nu, V! Hej! Hej, show me! Hej! Jeg kom på igen, når du først er der. Nej, nu først rammer... Oh. Der er nogen, der skal på. Sorry, damage! Kønne! Jeg døde ikke selv, jeg ved ikke hvordan. Wow, damage! Så højt har jeg aldrig hørt dig snakke før. Nej, men det er meget fortjent faktisk. Jeg så det ske. Det var ikke pænt gjort at kunne game. Nej, men det var ikke meningen, jeg skulle have lavet damage. Jeg skal da sætte hans levels igen, så. Ja, men det, jeg har prøvet at undgå om hele... Men så, ja, det var ikke godt. Det var det, jeg er ked af. Jeg sprang mig i luften. Jamen, jeg snittede en af de der barrels ting der, så bum. Nej, det er en joke. Nej, det er det ikke. Kør op. Ja, jeg kommer igennem det der. Hold til højre. Hold til højre. Kan du sætte mig selv værd?
3. Der begynder at være for mange perioder, så rammer jeg den dumme. Det er det 3, der. Hvad var du kørt ind i den der? Bare det er mere Davis. Oh my god. Jeg ikke! Men det er også fordi, der er så meget, der kører i den anden side. Den side, hvor der kører flest i. Wait, der er kun et checkpoint. Ja, altså frem og tilbage engang, så er der en masse checkpoints, du skal kvække igennem til sidst, åbenbart. Nå, okay. Hvem er nummer 2 kan over? Jeg var nummer 2. Det er... Ja, jeg tror det... Jeg tror det er Xiaomi. Det er da klart, når man bare føler mig ud på den måde, man er ikke for... Hvorfor kunne du ikke bare holde mere afstand, Xiaomi? Jeg troede, der var nok afstand, så vi må lige begge to. Men jeg... Nu, man. Den sagde jeg nu. Facebook. Du har fået GTA-race. Jeg er idiot! Hvad har du lavet nu, vi? Jeg var nummer 2, jeg kørte tilbage igen! Jeg var klar den første gang. Jeg ved ikke, hvordan jeg kom imod mig, altså. Nåede Xiaomi i mål? Ja. Xiaomi, jeg kunne have nået i mål. Men... Jeg kom forkerte vej! Men det er også det pussy strat, så vi kunne have kommet med bare team. Åh, ja. Ja, true. Men... Ja, nok meget godt, vi ikke gjorde.